Den ikke-polære solveringsenergi har to bidrag. Den ene svarer til kavitation, det vil sige, for at få et solut ind i solventen, skal vi først gøre plads. Og det koster selvfølgelig energi. Jo større, jo mere plads vi skal skabe, jo mere energi koster det. Og energiomkostningerne, fri energiomkostningerne for dette skridt, det er, det afhænger af solventets overfladespænding. Så jo større overfladespænding, det kan man så se her på vand, der ligger på et blad, ikke? Jo større overfladespænding, den har jo mere besværligt, jo mere energi kræver det at lave en kavitet eller et hul. Det afhænger som sagt af overfladespændingen og størrelsen. Og størrelsen er så målt gennem det, der hedder SASA, så Solvent Accessible Surface Area. Det er arealet af molekylesolvent overfladen. Og i to dimensioner er det så omkredsen her. Den andet led af det kommer så fra van der Waals interaktioner af solut og solvent. Så det vil sige ikke ladninger eller dipolmomenter, men van der Waals. Det vil sige repulsion mellem solvent og solut, når de kommer for tæt på hinanden, og dispersionsvekselvirkninger, som generelt er sværere end dipolære vekselvirkninger. Så det er disse to bidrag, som vi har i den ikke-polære energi. Som sagt er kavitationsenergien, den kommer fra overfladespændingen og vores overfladeareal. Solverings van der Waals delen af den ikke-polære solveringsenergi kan man ligeledes tilnærme med en empirisk konstant ganget med overfladearealet. Og det er så i modsætning til kavitationsenergien, den er negativ. For generelt så har du vekselvirkninger, tiltrækkende vekselvirkninger mellem solvent og solut. Så der er et negativt foretegn her. De to, da de begge to afhænger af overfladearealet, kan man lægge dem sammen, og så for at få den empiriske konstant, så kan man kombinere de her to konstanter for at få en ikke-polær konstant og et skæringspunkt, som relaterer overfladearealet med den ikke-polære solveringsenergi. Og det får man simpelthen ved at måle nogle solveringsenergier for ikke-polære molekyler og udregne deres overfladeareal, og så fitter man dataen, sådan at ud fra hældningen får man den her parameter, og ud fra skæringspunktet får man den her parameter. Det er så ikke lige det data, man har brugt til de her parametre, men ideen er den samme. Og man kan så se, at hvis du sammenligner den her parameter med overfladespændingen, så er der nu en væsentlig reduktion i størrelsen af den her parameter, og det er på grund af de attraktive van der Waals vekselvirkninger med solventen. Godt. Så ud fra den her simple model, for hvilken af de her fire tilstande vil du så forvente, at den ikke-polære solveringsfri energi er mindst? Tænk over det, og når du er klar til at svare, så tryk play. Klar? Okay, svaret er så C. Det her er en positiv konstant, så for at få den mindst mulige ikke-polære solveringsenergi, så skal overfladen være mindst mulig. Og det er den jo, når de kommer sammen. I det her todimensionelle eksempel, der tilnærmer vi overfladen arealet med omkredsen, ikke? Og man kan se, at omkredsen her er mindre end for eksempel omkredsen af de her to, ikke? Fordi den her del mangler.